Jeg hedder Sigrid. Jeg går på VI 3D. På VI 3D koder man og laver en helt vild masse design. Jeg fokuserer allermest på designet, fordi jeg synes, at det er den spændende og lærende del af det. Og det kommer nok meget af, at jeg har tegnet og ikke har været så glad for folkeskolen. Og i kodningen ligger der en lille smule matematik i. Ikke så slemt, men der ligger lidt. Derfor er jeg mere til den kreative del af det. VE-uddannelsen kan føre til, at man kommer ud og laver hjemmesider og, altså for firmaer, altså ligesom Facebook, hvis man bliver dygtig nok til det. I mit tilfælde går jeg der for at lære noget grafisk, så jeg kan komme videre og lave computerspil, fordi på VE 3D lærer man også 3D. Man snakker meget med sine venner på uddannelsen, og hvis man vil, er det en meget, meget social uddannelse. Hvis ikke man har lyst til at være social, så kan den måske være demotiverende, fordi det er en uddannelse, man står meget for selv. Og hvis ikke man gider det, så kan man lige så godt lade være med at starte. Hvis man gider det, så er det det bedste, man kan gøre. Og man behøver ikke at have gået på gymnasie eller efterskole eller 10. klasse. Hvis man ikke gider det, så skal man bare gå derhen med det samme. Hvis man har en drøm, så er det Roskilde Teknisk Skole, man skal gå efter, fordi det er der, man kan komme videre uden nogen speciel baggrund eller nogen specielle talenter.